Okay, nu. Prøv nu. Yeah. Fuck that view. Okay. Hun kigger bare mega mærkeligt på mig nu. Miley Cyrus. Fuck! Nå, jeg vidste ikke, at regnet gjorde, så man ikke brændte mere. Okay, okay, okay. Wow. Okay. Det er lidt så meget på min kanal, hvis du gider sende det til mig. Jeg vil gøre det den sidste gang. Ja, jeg tror altså også, jeg lægger det op på min kanal som that moment. Det er. Kæft, det er svært. Miley Cyrus, hun er rigtig troll. Nej! Døde du, eller hvad? Ja. I will survive! Okay, det... Måske ikke så meget. Nej! Hvorfor fuck er det så meget? Hallo? Ikke sjovt. Jeg synes, det er meget sjovt. Ja! I did it. Gør det først, når vi optager, jeg kan finde ud af det. Okay, ja. Jeg tror, vi ser det om nok. Skal vi skyde den lidt ud lavet, så skal vi se, så skal vi lige se det ultimative. Ja, jeg kigger. Er det sådan, skal jeg snude sådan i midten af lavet? Ja. Kan jeg snude i midten af lavet? Følg det. Ja. Klar? Ja. Optager du stadigvæk? Ja. Jeg skal lige klare det der hop, okay? Du stopper først, når jeg klarer det der hop, okay? Sådan, vi ses, alle på René's kanal, måske også min. Ja. Yeah.